Nu skal vi over til ugens maleri, eller det vil sige, det er en tegning, de har valgt tegning, og der har vi Pelle og Michael i studiet. Hvad er det, I har lavet her? Det er tegneserieværkstedet Fort Cox møde med tv-mediet. Ja, nu kan jeg se, der står Fort Cox hernede. Ja, det er vores logo, kan man sige. Jamen. Vi er en flok unge mennesker fra 18 til 50, som for de sidste år, der mødte vi hinanden på et tegneseriekursus. Ja. Og det besluttede vi så. Det var for godt til, at vi bare kunne lade det være nok med det. Så vi startede et tegneserieværksted på Vesterbro. Hvordan kom I på den idé? Det var fordi, at vi skulle lave et fælles projekt til det tegneseriekursus. Og vi syntes, resultatet var for godt til, at vi bare kunne lade det stå ved det. Og så fandt vi ud af, at det måtte vi fortsætte med. Ja. Hvad så er jeres mål med det her? Vores mål, det er, at vi med tiden kan blive så dygtige, at vi vil være i stand til at kunne få udgivet noget. Ja. Og tjene lidt uselmammeren på det. Ja, tegneserie. Ja. Og lige nu er vi i gang med et fælles projekt. Altså, vi er jo en forening, og vi er i gang med et fælles projekt, som går ud på, at vi skal have noget at kunne fremvise, når vi skal søge om økonomisk støtte diverse slige steder. Ja. Nu siger du, at I er nogle unge, der har åbnet en tegnestue. Har det ikke været dyrt for jer, eller hvad? Altså, jo, det er jo dyrt. Vi skal jo selv for eksempel betale huslejen til det her. Vi har ikke rigtig nogen støtte til noget overhovedet. Det er noget, vi selv. Vi er 11 mennesker nu. Ja. Vi var nødt til at være sådan 11 mennesker, for at vi kunne klare huslejen. Det var lidt dyrt. Men så udover huslejen, der er jo en masse... Ja, materialer og sådan noget. Materialer. Altså, det er sådan noget, vi har selv, og vi skaffer lidt selv, og vi bygger tegnebord selv, hvis vi ikke har det og sådan noget. Ja. Det er sådan ret improviseret mange af de ting, vi har dernede. Men hvad det hedder... når I så er færdige med den her tegneserie, altså, så kunne I godt tænke at få den udgivet? Ja, nu er det på forskellige ambitionsniveau, men så vidt muligt vil vi gerne prøve at få det udgivet. Nu er en del af det bliver splittet op, hvor der er en af vores medlemmer, som har sendt en tegneserie ind til et undergrundsblad, der hedder Aktung, hvor han så håber på at kunne få det igennem der. Men selvfølgelig, det vil helt klart være bedst, hvis vi kunne få noget udgivet til den store, brede befolkning. Hvad skal tegneserien hedde? Den kommer til at hedde Opgang og Nedtur. Opgang og Nedtur. Ja. Jamen, opgang og nedgang? Nedtur. Nedtur. Ja. Vi håber ikke, I har fået nedtur. Vi vil meget gerne sige tak, fordi I kom herind, men vi er nødt til at slutte, fordi at der kommer tørst på livet her lidt senere. Har I mor i over på rækkerne? Vi håber, I har hygget jer. Vi ses næste søndag. Husk at skrive en god grund til at se Søndagsflim og send det herind, så er der gaver på vej. Ha' det rigtig hyggeligt resten af ugen. Vi ses på søndag. Hey!